den hårde kvalitative metode, så har man en idé om, at verden er langt mere kompleks, end vi typisk ser det, når vi synes, at alt kan kvantificeres i 1, 0, 1, 0, 1, 0, når vi går ud og kigger på virkeligheden. Det vil sige, at de muligheder for umiddelbart for generaliserbarhed er mindre. Men når du arbejder tilbage til det der med demokratiske fredstese, når sådan en som Owen går ud og tager 4 kritiske cases, steder, altså 2 demokratier, som ikke gik i krig med hinanden, og går ud og undersøger den kausale mekanisme mellem de to, altså demokrati og fred. Ikke? Og når han finder, at i alle de her 4 cases, dybdegående, at der findes en stærk bekræftelse af eksistensen af den her kausale mekanisme, så kan du begynde at slutte. Altså, det er sådan lidt også over i den her, altså afhængig af. Altså, du kan begynde at slutte til, at ja, der er måske noget om snakken om, at X rent faktisk er årsag til Y, også på en større population. Men selvfølgelig, altså man skal være påpasselig med en enkelt case, afhængig af hvordan de population er defineret, hvor stramt den er defineret, til at sige, at det er normalistigheder, som findes til, altså for eksempel demokrati, jamen det vil gælde både for det antikke Grækenland og nutiden, og også i den tredje verden, og så videre, og så videre, ikke? Så det er den vej, at den går. Altså du har nogle ambitioner om, at du kan sige noget generelt om eksistensen eller ikke eksistensen af en empirisk, en kausal mekanisme. Men kan man ikke sige, at det kræver en meget stærk fokus på at udelukke tredje variabler i hvert fald? Jo, du skal formulere de der observerbare implikationer så snævre, at også til noget tankevirksomhed, ikke? Altså hvis vi igen tilbage til det med Moravcsik, altså du skulle gerne opstille nogle ting, som er meget svært forklarlige med andre teorier. Altså hvis de 3 variabler, altså i det her, altså hvis du finder det her, og du finder det næste og det næste led, det så gør i hvert fald, det er temmelig usandsynligt, at det kan være en 3 variabel. Fordi du har formuleret dem alle sammen så stramt, at de kan stort set kun forklares ud fra det her. Så har det i hvert fald bevist eller bekræftet eksistensen af den her. Men du har selvfølgelig ikke udelukket fuldstændig, at det kan være en supplerende. Men du vil i hvert fald have bekræftet eksistensen af den her, og den er temmelig betydningsfuld. Som lidt i forlængelse af altså, det er ikke bare et meget grundigt kvalitativt studie. Er det ikke sådan, at man går ind og laver en stramt formuleret case, og så skal den selvfølgelig være svært at fuldbart undtage lige med den her ene forklaring, mekanismen, og så har en høj forklaringskraft. Hvor I står modstilling til King, Cohen og Weber, som vel også argumenterer for, at man skal have snævert definerede hypoteser, der kan falsificeres. Og så kan man gennem et grundigt kvalitativt studie, hvor man undersøger kausale mekanismerne, afdække en sammenhæng. Jamen altså, hvad er forskellen på det her, og for eksempel King, Cohen og Weber, er det ikke bare altså, en dybdegående undersøgelse, som de også argumenterer for? Jeg vil sige nej, fordi at det afgørende forskel i det her, det er tilbage til det der med altså udledning af de her led, og så at du går ind og foretager nogle observationer, som ser anderledes ud, end de vil gøre, hvis du tænker lidt mere. Altså det de siger, det er maksimere antallet af observationer. Det vil sige, at de her, i sådan et princip, de skal gerne være de ting, der kommer ud, observerbare implikationer. De skal være sammenlignelige.
Og det kan tænkes på den måde, at det du endelig gør, at hvis du har en x og en y, så har du 10.0 observationen, 10.1, 10.2. Du deler processen op i nogle led, altså rent tidsmæssigt, og så til sidst så har du tilstrækkeligt mange til, at du kan foretage noget, det minder om, altså så plot dem ind, ikke? Og vil sige, altså, og det som er afslørende for den måde, at de argumenterer for, at de siger, at det skal være det de er interesseret i, det er den gennemsnitlige kausale effekt. Ikke? Altså hvis du går ind og læser deres afsnit om kausale effekter og kausalitet, så arbejder de med mean causal effect. Og det her, der skulle du lægge mærke til, det her. Mean. Gennemsnit. Du siger, de her, de er, altså en enkelt observation, det er fuldstændig ligegyldigt. Det kan være en outlier. Ikke? Det kan godt være, at du har alle de her, men så har du en observation herude. Fuck det. Hvis der er tilstrækkeligt mange her, så kan du se væk fra det. Ikke? Det er det, man gør i statistiske analyser. I process tracing, den anden logik er, at du kan ikke lave den her. Det giver ikke mening. Det du er interesseret i at påvise, hvorvidt det her findes. Og det vil sige, at du får en række observationer, som slet ikke kan sammenlignes med hinanden. Tilbage til den der, altså med morale-check for eksempel. Altså, hans observerbare implikationer, hvis I lige kigger på dem, de kan slet ikke sammenlignes. Altså, det her observation af det her, altså er slet ikke det samme som det her. Det er ikke den der 10.0, 10.1 og 10.2 logik. Altså, problemet med King, Cohn og Verber er, at det er en statistiker, der har skrevet bogen. Det er også derfor, at hans navn er først Gary King. Og han mente, at kvalitative forskere kunne lære noget af statistikere. Så han er gået ind, og altså det er den typiske måde, en statistiker vil lave en procesanalyse. Det er at lave det her tidsmæssige serie. Men det er ikke det, man gør i process tracing. Fordi, altså også, jeg tænker tilbage til det der Owen-eksempel, jeg brugte. Det ser helt anderledes ud. Det er en helt anden måde, at man opdeler processen. Er det klart? Ja. Ja, så vidt jeg forstår det, så lader man bare så mange tests som muligt inden for hver af de der led. Så det kan vi godt sammenligne med det. Så prøver man jo at finde en sammenhæng mellem alle dem inden for hver af led. Ikke? Men så der er meget få case, men der er mange tests inden for hver af de led. Nej, så argumentationen vil være, at altså afhængig af, hvordan du har formuleret det her, at du vil lave en test af hver led, altså, og du vil faktisk blive klogere på baggrund af, altså så observation er måske lidt misvisende, fordi hvis jeg går tilbage til det med den kolde krig, altså observationen vil selvfølgelig være at gå ind og genlæse, man kan sikkert også kode det i en vivo, alle mødereferater, og så ind med en kode, en ikke overvejet, altså det vil sige, det er en stor observation. Men ideen er, at det ikke er, altså det vil tænkes som en samlet observation. Altså de der kritiske år fra 82 til 84, at du ikke finder beviser for, at de overvejede. Det er en test. Det er en observation. En meget stærk observation. Altså, eller hvad hedder det, den har en ret høj likelihood function. Tænke på en måde, at det er så usandsynligt i den kritiske periode, at du vil finde, eller altså hvis du finder, at de ikke er overvejet, det er i hvert fald en stærk støtte til, at den socialkonstruktivistiske teori holder. Men altså, det vil sige, det er ikke en maksimering af observationer. Eller heller ikke, altså du skal heller ikke, er et absurdum,